for the best now. Take my time, you better pay up in the next stop. Throw a rollie with a iced out, cursed out. I see my time's out, get my purse down. I dag er en sørgelig dag. Du har også før mistet Lule Tomstrup og Lardøj. Ja, der snart hovedet og ventede på motorvejen. Så de var også limited, ja, så den kan du ikke købe igen. Så nu har jeg købt nogle andre limited. Og de sobriller, jeg har glemt i taxaen i går, og som så er blevet stjålet, dem kan jeg heller ikke købe igen. Hvad gør man, når man er ked af det? Man tager Louis Vuitton og kigger på nogle nye. Det er så ærgerligt, mand. Jeg kan ikke lide nogen af de her. Men dem her til gengæld. Den tager vi. Skal der, mand. Hvad så, bror? Er du klar på at hygge i dag? Jeg er så klar, som altid. Hvor er det, vi skal hen? Sønderborg. Ej, ja, du er ikke Tim. Jeg kan aldrig nogensinde. Må jeg prøve at høre en lille smule fra jer, så Ham der nede Torben, han siger, han har en stor rundstykke. Og du skal den midt over, så er du bunden, så er der Torben. Hvor mange billetter er der solgt? 3.000. Jeg havde godt nok heller ikke regnet med, at der ville blive solgt særlig mange. Det bliver da også sjovt at prøve. Altså, det er lige meget, om der er fucking 5 mennesker eller 5.000 mennesker. Vi giver stadig fucking det sidste show nogensinde. Ved hvad, hvorfor? Fordi vi gør det med krop og sjæl. Fucking fatter i dag! Nej. Bro, prøv lige at tjekke. Skærmen er sat fast med en traktor. Ja, det er det. Munk? Jeg tror ikke, det der det er en god idé. Den der, det tager, der går ild i duen lige om lidt. Du kan da se, det er en god idé. Jeg har ikke lige tændt for varme. Gemmer beviser. Camouflage. Camouflage, bror. Jeg har haft mange flasker i hovedet, ikke? I hele gennem livet, ikke? Og så nu er begyndt at få det der, hvor de kommer ud. Kender I det der? Kender I det der? Så får man det, så skal man rive glasgården ud af hovedet. 3 weeks later. I dag, der er dagen, hvor at Thomas har ringet til mig. Han har sagt, at min halskæde er færdig. Jeg har ikke set den, så jeg glæder mig til at se den. Og mig og Mikas, vi tager en lille roadtrip. Og så har vi også lige noget sodavand med. Glæder du dig til at se halskæden? Ja. Ved du, hvad det er for en halskæde? Nej. Ud af kontrol, halskæde? Nej. Thomas han har sagt til mig, at han desværre ikke kunne komme i dag, så jeg kunne enten vente en uge, eller jeg kunne komme i dag, og så vil en af hans elever tage imod mig. Så jeg tænker, vi gør det i dag, fordi hele næste uge, der har jeg travlt. Så lad os komme afsted. Down for the best now. Take my time, you better pay up in the next stop. Throw a rollie with a iced out, cursed out. I see where the time's out. Get my burst out. Så er vi her. Sådan. Hej. Hej. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Jeg skal hente en halskæde. Yes. Nej. Wow, hvor er den blevet fed. Kan vi lige prøve at tage den ud? Selvfølgelig. Der er kommet lidt forskellige farvede diamanter i. Det der hedder en ice blue. Og i øjnene også, kan jeg se. Og i øjnene har den også fået. Sindssygt. Sidder du og får dig en guldkarmel? Må jeg ikke få en? Når du tager guldkarmeller med? Mm. Hvis der er noget, jeg virkelig elsker, så er det et lækkert stykke håndværk herinde fra Go by Schmidt. Helt klart turen til Holbæk vejr. Hold kæft, man. Jeg er så glad for den. Den skal frem i musikvideoer, den skal optrædes med det hele. Kan du komme på stedet?